Hej, Samantha fra ejendomsmalerfirmaet Henrik Ejby. Jeg er taget ud til Gammel Vordingborgvej nummer 12, og det er jeg, fordi jeg godt kunne tænke mig at dele en god historie med jer. Det er sådan, at for et år siden, der solgte jeg den her lækre, nyrenoverede ejendom med flere købere faktisk. Sælger har så siden kontaktet mig og spurgt ad, om jeg godt kunne tænke mig at prøve at sælge ejendommen igen. Og det vil jeg jo selvfølgelig gerne. Og faktisk, så har jeg solgt ejendommen her på kun en måned. Så går du også med salgstanker. Så tøv ikke, ring allerede i dag på telefon 61 79 51 95, så kommer jeg gerne ud til en kop kaffe og taler lidt omkring din bolig. Vi ses!